Hej, så er vi klar til video 3, hvor vi kigger på udskrift fra Sigma. Vi går i Sigma, og her har jeg en beregning, som er klar til udskrift. Den er beregnet. Og hvis jeg går i slutskema, så kan jeg se her med tillæg og fradrag en samlet udskrift. Totalsum på 1,4 for det her hus. Jeg har et slutskema. Jeg har nogle nøgletal, som jeg gerne vil have med ud. Og så ved jeg ikke, hvor meget mere jeg gerne vil have udskrevet her. Når man skal skrive ud fra Sigma, så er det ikke ligesom udskrive fra andre programmer. Man skal ind og køre en rapport. Og herinde, der kan man bruge alle de her standardrapporter. Jeg kan se, at jeg har en del, fordi jeg har både engelsk og danske rapporter liggende her. Herover har jeg så mine egne rapporter, som jeg har genereret. Og det er forholdsvis nemt selv at generere. I kan selv lige gå ind og kigge og prøve at køre nogle af de forskellige her, og se om I kan finde en rapport, der passer til det, I skal bruge. Ellers kan I gå ind og lave en med rapportdesigner. Her hvor man går ind og siger rapportdesigner, og jeg laver simpelthen en ny udskrift her. Og så kalder jeg den sag efterår 2016. Det er simpelthen en udskrift, jeg laver til den her beregning. Og når jeg har den, så vil jeg, nu går jeg lige ind og retter den, og så siger jeg, hvad skal der være i den? Så klikker jeg på indhold, og her kan jeg tilføje forskellige sider. Jeg vil blandt andet have en forside. Her skriver jeg OK til. Nu er jeg så inde i forsiden, den hedder forside her. Måske skal min rapport have en titel. Den skal hedde sag i 2016, kalkulation. Den kunne også hedde total anlægsbudget. Den kunne hedde så meget andet. Og så herinde på min forside, der vil måske have beskrevet, at det her det er et enfamilieshus. Og det kan også godt være, at jeg vil skrive, hvor mange stor grunden er. Og der er en grund her med pris 950.000. Som er eksklusiv i prisen. Derudover så vil jeg gerne lige fortælle, hvad mit byggeindeks det er, for det skal der altid være på min overslagspris. Og den er jeg nødt til at kigge på Danmarks Statistik, dst.dk. Der skal jeg lige ind og finde, hvad er den nuværende, den sidste byggeomkostningsindeks for boliger. Den går jeg ind og kigger på. Og herinde kan jeg se, at for enfamilies huse hernede, at der er sidste indeks for total for enfamilies huse, det er 101,02. Og det er den jo fordi, at byggeomkostningsindekset for boliger, det blev nulstillet i 2015. Og jeg kan se herinde, at det blev nulstillet her anden kvartal. Så det skriver jeg ind i min her byggeindeks. Øh, 2016, det er 1,1.2. Og det er fordi, at 2015 er lige med niveau 100. Lige parentes til mig selv her. Så har jeg det skrevet ned, og det står på min forside. Herinde står lidt om, hvordan skal det udskriften være. Man kan kigge lidt på det. Det siger jeg ikke noget til. Jeg skriver OK til den. Så vil jeg gerne have den næste. Det skulle så være måske mit slutskema. Jeg kunne også vælge kalkulationslisten, så får jeg alle delene med. Men lige nu siger jeg bare slutskema. Og slutskema, det må godt hedde slutskema. Hvis jeg skal vise, hvad der skal med på mit slutskema, så er det her. Vis forvalte første komponent. Ja tak. Og opdeling her i niveauer med 2. Så hvis jeg tæller, så er det 1, 2 her. Jeg vil gerne have 3,
Måske vil jeg have 4 med også. Jeg prøver lige at sige 3 og 4. Hernede fra, der kan der være forskellige kolonner. Hvis jeg vil have andre kolonner med, så kan jeg klikke dem af hernede i det her. Jeg siger ikke noget til layout. Slutskema kommer med, som den ligger her. Endelig så kunne jeg godt tænke mig at få tilføjet nogle nøgletal måske. De må godt hedde nøgletal, det har jeg ikke noget beskrivelse til, og OK til det. Så nu har jeg det med, jeg vil have med i den her foreløbig. Man kunne altid tilføje mere. Og så skriver jeg OK til den, og så laver den simpelthen en rapportgenerator til det. Når min rapportgenerator er klar, så ligger den her. Så kan jeg skrive udfør. Så kommer der en lille dialogboks op her, hvor jeg så kan skrive, skal det være liggende, eller det vil jeg gerne have, papir. Og krydse af her, og så skriver jeg OK. Så laver den mig en PDF-rapport. Og jeg har bogmærker herovre, som jeg så kan klikke ind på og kigge, hvis jeg vil. Slutskema, forsiden, slutskema, opdelt i DBK. Og her er så mit resultat. Og så har jeg nøgletal til sidst her. Hvis jeg tager projektets varighed, kan jeg også lige se her, samlet antal løntimer divideret, og hvad er så gennemsnitlig bemanding. Den kan man bruge til lidt senere. Ja, det var simpelthen det. Tak for nu.